Der er kommet magnæs i, ja. Jeg bor sammen med Anne-Marie her, og vores, ligesom vores, vi skal, når vi skal til stævnet, det er at spise rigtig meget. Ja, jamen det er jo det. Så vi skal ikke gå ned på mad i hvert fald. Nej, altså, når man ser sådan noget amerikanske serie, så tænker man, eller når de sådan er på date, så får de sådan en pige får salat, ikke? Og en mand får sådan ordentligt stykke kød, ikke? Og det er totalt omvendt ved os, altså. Det er faktisk noget af det sidste nye, ikke? Udenbart tænker man jo, nej, en sund en. Og gamle Majken havde lavet ruffel med ost og skinke. Nye Majken laver ruffel med ost og skinke og smør. Nej, det er ikke tandsmør. Ej, det er vel okay. Altså, du skal tænke på, at den her ruffel er ret hullet. Og alle hullerne er fyldt med smør. Til december måned er der VM i Perth i Australien, hvor der med stor sandsynlighed kommer til at blæse rigtig, rigtig meget. Og så er det bare en fordel at veje noget mere end det, vi vejer lige nu. Så hele efteråret bliver fokuset at tage på i vægt. Og udover at det kan være svært at spise nok, så er det også den mentale konflikt. Altså, er man i virkeligheden 100% opsat på at tage så mange kilo på som muligt, eller i hvert fald de der 3-4 nødvendige. I aften tror jeg, vi skal have tortillapandekager. Men der er også købt sådan noget guacamole til at putte i til lidt ekstra fyld. Det er ikke sådan et stort problem overhovedet. Altså, det er slet ikke sådan, jeg tænker det faktisk. Jeg tænker bare, meget mad, så bliver jeg god til sejlagtig. Især frem mod Perth, når vi skal tage til på, så, ja, så tænker jeg kun over det. Så tænker jeg ikke over, at jeg skal være lille lips. Det kan altid blive bagefter jo.